hvis man skal tage et fysisk nedslagspunkt mere, så er det jo i den absolut anden ende af havnen, nemlig det hedder Esbjerg Strand, som jo bliver en ny bydel, kan man sige, i Esbjerg. Og hvor man før i tiden, eller i lang tid har savnet det, for Esbjerg skal kunne komme ned på havnen, så kan Jesper fortælle, hvilke muligheder der nu bliver på Esbjerg Strand, og det står færdigt her i 2019. Jamen det kan jeg, det bliver jo et rigtig, rigtig flot område. Det er jo lige præcis en helt ny bydel, hvor der både bliver skabt forhåbentlig rigtig fine domicilbyggerier, så der er virksomheder, der kan etablere sig der. Vi har jo allerede set det med den første etape, det der hedder etape 0, hvor Semco og White House og andre er på vej, men der bliver etableret noget der. Nu er der så blevet skabt den her kunstige ø. Det er jo virkelig ved at tage form, så man også kan se, hvad det ender med. Og udover at der bliver domicilbyggerier, så er vi jo ved at få skaffet finansiering til at lave et maritim center dernede, sådan at alle de maritime aktiviteter, der i dag foregår omkring Esbjerg Havn, hvad end det er kajakklubber eller roklubber eller dykker eller andet, der samles, jamen så kan man der samle alle faciliteter i et hus, og der bliver også en rigtig flot lystbådehavn, som jo virkelig bliver et sted, hvor man kan gå ned og sætte sig på kanten og forhåbentlig købe en is og nyde det gode vejr og alle de maritime aktiviteter. Så jeg er helt sikker på, at det bliver et trækplaster, det bliver et samlingspunkt, hvor man også som esbjergenser kan komme ned på havnen, ligesom nogle af os jo kunne, da vi var børn. Jeg har selv stået på molen sammen med min far og fisket dengang, og der har så været en tid, hvor det har været lidt vanskeligt på grund af de mange industrielle aktiviteter og terrorsikring osv. Og nu er der så en mulighed her, hvor man virkelig får åbnet op, så man kan komme helt ned til vandet igen.